Yes. Ligger og hygger mig her. Kvart over 11. Lad os spise noget natmad. Så lad os rejse eller andet og spise noget. Upload og gå i seng. Sluk computeren. Den på mit skrivebord. Tænk på, mens jeg har osterpølse og sådan noget. Spis en ravioli med osterpølse, som jeg godt kan lide. Det vejer 800 gram. Skal vi spise sådan en i morgen? Mener der er noget færdigt pølse tilbage? Det er der. Der er kun én. Det er lige meget, det er fint nok. Lad os bare spise den. Lad os tage noget mere toast op. Lad os spise ravioli med en pølse i morgen. Og to skiver ost. Lad os spise og så smage den der chorizo pølse der fra Netto. Nej, fra Lidl. Der er sådan en dobbeltpakke der, man kan købe 15 kroner. Jeg skal huske at købe den på den her smartphone, man kan dele den her to. Der er også ekstra pakke ost. Frost toast, skal også spise der. Det der pesto, kono, pasta, skruer og vente, pesto, salt og peber på. Det kan jeg godt lide, det smager godt. Så lad os nu bare spise. Sådan en dåse vejer næsten et kilo der. Lad os bare spise den. Vores mening er først spise varm mad på fredag. Så kan vi så jeg tror bedre kan lide det her. Det her tysk-belgisk skinke passer bedre der. Man kan ikke rigtig lukke. Man kan rigtig lukke de pakker, så lad os lægge dem i dobbelt. En dobbeltpakke. Så har vi en lille flue her. En lille flue, der render rundt. Der. Den kan ikke komme der. Må lige fjerne den. Jeg skal vi sende på. Det synes godt, man kan putte ketchup på også. Man kan putte sender på den ene, og så ketchup på den anden. Ja. Må ikke, man kan det. Godt. Lad os tage noget vand til.
ramme vand. Jeg tror, der er noget, der er noget i saftevand, der gør, at jeg bliver tørstig. Lad os spise det her med en kniv og gaffel. Jeg ligger mange timer i sengen, så trænger lige til at komme op. Vi spiser det her, så uploader og så slukker den der computer. Men de kom godt igennem natten, og god dag i morgen. Jeg var lige så spist det her.